Hej. Så er vi klar igen til... Vi har æbler igen, og hvor siger jeg? Og gulerod. Hvor er Ada? Hvor er Adam henne? Adam har gemt sig herovre. Vi skal spille Rayman Legends. Og vi skal i gang med bane. Quicksand! Jeg tror det må være bane 5. Lad os køre. Jeg vil gerne. Hvordan starter man det? Ja, det skal jeg. Hallo? Nej, det er okay. Adam. Han har jo spillet Alex tilbage. Ja. Det var den bane, vi spillede sidst. Hvad? Rækbanen. Nu skal vi i gang med Quicksandsbanen. Ja, godt. Løb! Er det en musikbane? Nej. Vi skal bare fange det. Kan du bare fange ham, eller hvad? Ja. Vi skal bare løbe. Vi løber. Så siger jeg bare, bare. Og kom så. Det er jo quicksand. Quicksand. Hov, skal vi op der? Hjælp mig. Skulle vi rent faktisk have været op der? Jeg er død. Tag mig lige nu. Wow, hjælp mig. Ej, vi skal have fat i den der. Fuck, det fik vi ikke. Kom hjem, jeg har dig. Nej, du er begge to, ikke der. Det er godt. Go. Nej, jeg er igen. Fuck os også. Vi får jo ikke halvdel af de der små mængder her på den her bane. Nej, hjælp mig, hjælp mig. Og vi bander aldrig det her, så hvis vi gerne vil det, så gør vi det. Det gør vi ikke. Vi bander aldrig. Aldrig. Der døde jeg. Hjælp mig. Nogen. Jeg kan forstå, at det er ikke quicksand. Det er også meget varmt. Fuck os også. Ja, jeg er meget god. Ja, det er lidt skidt. Hvor skulle vi gå den her vej herovre til? Var der herovre? Nej, det kan man ikke. Hvad skal du nu? Far. Hvorfor gjorde du ikke bare det fra starten? Prøv at se, hvad han så siger. Han er bare tid. Det går ikke så godt. Det er altså også svært, det går sindssygt stærkt, mand. Det er sådan som det næste en af Murphys bane. Man kan ikke forvandle sig til Murphy. Nej, Kan vi løbe videre? ah. Eller jeg skal prøve den igen. Ja, videre. Vi er bare røde. Når vi falder med det, så skal vi nok prøve at få alle dem der. Hvordan det gider vi Vi skal ikke køre den igen. Nej. Nej, okay, så går vi videre. Det har vi jo prøvet. Alex, vi har jo prøvet den.
det er anden gang. Herovre. Vi har da fået 60 af de der. Har du det? Har vi måske ikke. Nej. How to shoot your dragon. Hvad nu? Oh my god. Så du skyder på din drage. Ja, det er sådan træner det med drage. Heller er der ikke noget heroppe? Jeg venter. Nej, du kan jeg ikke. Jeg kan ikke vente. Alex, du skal være Murphy. Nej. Det er ondt. Alex. Det er altså ikke særlig sjovt, når man ikke kan ikke noget af det. Det var din skyld for dragen. Ja! Øj, jeg overlevede. Jeg kommer ned. Jeg vil have. Det er jo ikke så. Du skal bare lige det. Du skal bare altid have sjov, ikke? Hvad kan det her? God idé. Spørg mig op. Hallo. Hvad skal jeg så hurtigt på? Nej, det behøver ikke være så hurtigt. Den her har vi prøvet før. Nej, ikke. Den her har vi aldrig. Noget, der ligner den. Men Alex, du må... Engelsk svært. Prøv her, det var svært. Jeg var født, jeg fik skæg i mit køs. I video. Du må ikke komme ind. Nej, vi bliver der. Nej, Alex, vi stiller det her. Hvad laver du? Det er dumt. Nå.
Sådan træner du den afsøn. Ja. Her. Bare. Tak. Kill ham. Yeah. Hov, skulle vi ikke have været deroppe? Hjælp os. Alex, det der, det var ondt. Så skal vi lave det der store ting. Nej! Bare fik den. Tak, løb lidt. Ups. Yay. Kan vi gå herind? Vi skal skynde os! Det gjorde jeg ikke. Jeg skyndte mig altså ikke at skynde mig overhovedet. Nej! Okay. Vi kører igen. Vi skal lige have radisen med. Den er god her, især når man lige er stedet ind i næsen. Ja, altså venner. Go! Ja! Løb! Alex! Nej, hvad laver jeg? Hvad er dumt? Det er ikke sådan træner. Det er sådan skjult. Det er ikke sådan træner. Tag mig. Så må skynde os. Jeg venter. Bare kør, jeg kommer. Tag mig. Hvor blev snorene? Det er dumt, Alex. Det var nok sådan, man skulle gøre det. Nej, jeg faldt lidt væk. Nej, hvad laver du? Oh my god. Vi kører igen. Tager du mønten? Jeg tager mønten. Nej! Alex, det var Murphy, der skulle gøre det. Nej! Pokkers. Alex, du skal lige tage mønten. Du skal være Murphy, du skal tage mønten. Tak, men det... Ej. Alex! Nej! Sådan, nu har vi ham. Op og tage ham der. Hvordan? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Ja. Videre! Du slår mig. Det er fejl. Nej! Nu kan vi prøve at tage... Jeg tror, du skal svinge dig op til ham, tror du ikke det? Nej, det skal man ikke. Man skal Det tror bare jeg. man skal bruge ræben. Ja, det er det, jeg mener, man skal bruge ræben til at svinge sig med. Nice! Nu kan du være lidt kørt. Det er bare han lille barbar. Han er meget ked af det. I det mindste kommer vi længere. Nej. Du skal gøre det. Ja, det skal man. Det kommer ikke hurtigt nok. Så, der var det næsten, ja. Eller prøver. Sådan, du klarede den ellers. Godt. Hvor er jeg? Der er jeg der. Jeg kunne godt selv have gjort det der, Alex. Jeg kunne godt selv have gjort det. Hulan, jeg var ved siden af. Nej! Hvad laver du? Jeg skulle gøre det. Nej! Jeg tror faktisk, man ret i, hvad man skal gøre. Jeg gider ikke svinge mig i lianerne. Eller hvad end det der for brug. Kom så! Nu! Jeg har ikke øvet, så nu kan jeg ikke bare skære ræret. Mange tak for hjælpen. Du skal lige daske de der øjne, det er helt rigtigt. Dask øjne. Dask. Ikke sådan der dask som i dask øjne. Dask øjne. Dask. Wow, klarer vi den? Nej, jeg er klar nu. Hvad skal vi så? Hvad kommer så?
man skal skyde de der drager. Oh my god, vi skal have det... Nej, det er Murphy, der skal skyde dragerne. Du skal skynde dig rigtig meget lige nu. Skynd dig til. Dragerne kommer. Okay, 3, 2, 1. Nå! Løb! Og Alex, du skyder bare dragerne, ikke? Ej, det kan vi jo ikke. Det er da en sjov idé. Det kommer til at tage for evigt, det her. Løb! Ah, det er godt skudt, Alex. Sejt. Sejt, Alex. Det er godt gået. Det var fars skyld, det var. Var det min skyld? Var det fordi, jeg var for hurtigt? Skal jeg Nej, stoppe op? nej, det var Alex' skyld, det var Anders' skyld. Jeg kan godt stå. Vi kan godt lade være med at gøre det så hurtigt, som vi gør. Nej, det var da, du skal gøre det så hurtigt, som du gør. Men er det også, der styrer kameraet, eller styrer kameraet sig selv? Det kan være, det skal sig selv. Okay. Så skal vi jo gøre det hurtigt. Godt, please. Skyd den! Ja, det er det. Skyd den! Okay, det er jo frustrerende. Som om man bliver lidt for hurtigt. Alex, skal jeg prøve at skyde? Ja, så skynder. Og bytter vi lige. For pokkers. Jeg ved det ikke. Nej. Vi skal have fat i den derovre. Vi tager det. Nu er du død. Jeg blev flamberet i starten. Hey! Yeah! Jeg håber. Yeah! Pokkers også! Yeah! Det ved igen. Det var ikke min skyld. Du ryger bare afsted. Smak. Du kører den bare, Alex. Ej. Wow. Jeg tror, det kommer til at tage lidt lang tid. Hey! Yeah! Prøver. Okay, er du her? Yeah! Yeah! Og det er første gang, jeg nåede så langt, mand. Og hvad? Og hvordan får man fat i den der? Øj, den er langt. Du skal nok... Det var en god taktik med bare at spille. Det er en god taktik. Jeg får penge af det! Jeg får penge af det! Det var for penge af det, ja. Ja. Spam den. Spam den drage. Sådan skyder du din drage. Yeah! Ja, okay. Vi gør det igen. Lige så Ja, snart... jeg gjorde det altså rigtigt. Ja, men det var Alex og mig, der fjollede i det. Lige så snart du dør, Alex, eller en af os dør, så tror jeg, vi bliver nødt til at stoppe op, hvis vi kan, og vente på den anden, fordi ellers mister vi en liv. Sådan der for eksempel. Jeg tror, det er vigtigt, at du stopper op, eller at jeg stopper op. Fordi så det går, det der filmen går efter os, så kan vi ikke. Nå. Så vi skal bare løbe. Ja. Så tror jeg ikke, det er rigtigt. Alex, han kan klare det hele. Han skyder alting. Yeah. Vi skal det. Men det er det. Prøv at se, hvad den gør. Prøv at se, hvad den gør. Den dør. Jeg gør ikke, jeg skyder. Den dør. Den dør. Jeg prøver at spænde den. Hjælp mig også. Her. Jeg prøver at hjælpe dig. Ej. Jeg prøver at hjælpe dig. Kør. Ja, det var mig. Det var mig. Du skal bare så tæt på mig. Ja, jeg skal. Ja, det er det. Man skal sørge for at komme tæt på. Ja. Wow. Ja, jeg kom fast. Kom over til mig. Jeg kom fast. Så er du... Jamen, du skal
Du skal nok sørge for, at du bliver genoplevet. Du skal bare alt vejen. Her, kom over til mig, Alex, så skal jeg genopleve dig. Nå ja, det er Se, fordi nu dør vi. Fordi du ikke noget... Fordi jeg ikke greb fat i rebet, og vi ikke noget bliver genoplevet. wow. Skyd ham der! Øj! Det kan også være, at vi skal gøre det i takt, Alex. Skal jeg bare spage? Ja, du skal. Du skal skyde af. Jeg spage mig. Eller jeg bare tænkt. Skyd mig! Sådan! Super godt, Alex. Ej, det ser vi. Ellers vi var ellers slå så langt. Det var noget langt. Jeg vidste ikke, hvor jeg var. Ja, vi løb faktisk for hurtigt, Alex og jeg, tror jeg. Vi venter. Kom op og blive genoplevet. Lad mig. Ja, kom her. Jeg var lidt for. Den træner vi den krav. Starter vi den? Nej, nu skal vi bare No! Så